3. A på Viby Skole her er i gang med et stort projekt, der involverer både sang, dans, læsetræning og kendskab til computere. To af lærerne, Jette og Flemming, er blevet enige med klassen om at forsøge at opføre musicalen Grease. Børnene kender den fra tv, og det er jo historien om Danny og Sandy. Og det her er historien om, hvordan det måske lykkes 3. A at stable en forestilling på benene. Allerførst skal Marie, Elin, Rami og Morten vælge, hvilke scener, der skal med i 3. A's Grease. Ja, altså derfor er meget af det at vide. Fordi hvis man ikke har den scene med, så er det næsten ikke Grease. Nej. Der får man også vide, at han er død, og hun er han. Hvad er det egentlig for en? Jo, det er til aftensfesten. Ja, jo, det er det. Nej, det er på skolen, hvor hun møder. Men det er jo ikke på skolen, hun møder. Det er jo der til aftensfesten. Nej, jeg kan ikke huske der, hvor, nej, det er til aften, hvor de har en hemmelighed til ham på skolen. Til hende. Og så er det, at de bliver, så møder de hinanden til aftenfest. Der. De der. Skal vi have nattøj synge med det? Ja. Den der Sandy møder Danny. Den har altså ja. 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 Som det der. Vi skal da have den med, ikke? Ja. Ja. Skal vi plus, ikke? Jo, plus. God. Og det hedder jo god, det hedder ikke god. Også med de andre der. Ja, der er jo ikke noget, der hedder god. Det var scenerne. Og så skriver vi op nu, hvad for nogle sange vi skal have. Og jeg skriver sådan lige starten på, hvad de hedder på engelsk. Grease Lightning. Den kan I godt huske. Ja. Den er umulig at synge. Er den umulig at synge? Ja. Vi må se, om vi kan få nogen til at hjælpe jer. Det næste, vi skal i gang med, bliver flere forskellige ting. Det bliver at være i læsegrupper. Og de, der ikke er i læsegrupper på et tidspunkt, de går i gang med at lave nogle udkast, nogle tegninger, som vi kan bruge til, hvordan scenerne skal se ud. Måske begynde at tænke over nogle replikker og skrive dem i hæftet. Det kan ikke være på computerne alle sammen på én gang. Læse teksterne, som I kender fra jeres, altså læsegrupperne. De skal læses ned på computeren, og der ligger tre forskellige læsetekster. Etteren er den letteste. Danny ville ikke kendes ved Sandy. Det blev hun ked af. Derfor lås hun, som om hun havde en anden kæreste. Hvad for en af de tre læsetekster tror du, du skal vælge, når etteren er den letteste? Nummer tre. Du tager treeren, okay? Så kommer den. Danny og Sandy vil aldrig glemme den sommer, hvor de mødte hinanden. De hyggede sig rigtig sammen. De havde begge to en masse gode minder, og de ville gerne have ventet med at begynde i skole igen. Danny turde ikke vise alle sine hårde venner, at han havde fundet en rigtig sød pige, som ikke var sporhård. Derfor lod hun som om, at hun havde fundet en anden kæreste. Danny ville ikke indrømme, at han var jaloux. Disse læsetræningsøvelser hjalp med til at lære handlingen bedre at kende. Men handlingen er én ting. I en musical skal der både synges og danses, og klassen søger hjælp hos musiklærer Ole. Lærerne har bestemt sig for at indspille musikken på forhånd, men derfor skal der jo alligevel øves. Vi skal synge. Det er afslutningssangen. Så kan I lige prøve at kigge på det, og så se, om I for det første kan læse det. Kan jeg prøve at spille den først? Sammen. Vi skal være sammen som bam bam bam. Og nu er de dupperi. Er I med på det? Kan jeg prøve? Er det for hurtigt? Så tager vi det langsomt. Vi skal være sammen som bam bam bam. Og nu er de dupperi. Og så er det jer. Så prøver jeg at lade være med at synge med. Se om vi kan lave det. Er I klar? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Vi skal være sammen som bam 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 og dubidi dubidi, som holder kangen og skubi dubidi dubidi. Det kan vi alle lide. Så skal vi synge sammen med os. Prøv at gøre, hvis I kan. Ja, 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 ja. Okay, vi prøver en gang til. Er I klar igen?
1, 2, 3, du skal bare have lidt maling og nogle nye brilledæk. Vi vil bare spørge, om du kunne skaffe nogle billetter til os. Gerne. Og julekapsler. Forlygter. Åh, hvor er stemme her. Og så fryser vi godt, der er det. 3. A, I skal komme op og sætte jer her. I skal sidde sig i venner mod flipoveren. Vi skulle jo gerne have resten af skolen ind og se vores forestilling. Men de ved ikke, vi er i gang med at lave den. Så hvordan får vi dem fortalt det? Hvad kalder man det, når man skal have andre mennesker til at høre om noget, man selv er i gang med, eller gerne vil sælge til dem? Morten? En reklame. Det kalder man en reklame? Nå, jeg ved også godt, hvordan man kan få. Hvad for noget? Plakater kan man også godt. Plakater? Mm. Tine? Man kunne også lave indbydelser. Ja. Det kunne man jo lave som en lille radioudsendelse. I alle. Som vi så sender ud over højtalerne til alle klasserne. Og Marie, det var noget, du tænkte på, at vi kunne lave til det her. Yep. Marie? På computeren. På computeren? Jamen, ja. Ja, men det er sådan et eller andet dokument, hvor der både er lyd og billeder og et eller andet. Og tekst og sound. Tekst, det er der i hvert fald tit på, når I sidder og skriver noget på computeren også. Okay, det har jeg siddet lige også. Ja. Jeps. Okay, nu har vi her et helt tomt dokument. Jeg har åbnet det for jer. Og vi skal så lige have, i det her have fundet frem til, til det filer. Jeg har gemt en forfærdelig masse ting til jer. Også en hel masse forskellige sjove små billeder. Hvad du ser? Han hedder Sandy og Dan. Men, jamen det er et af jeres billeder, jeg har taget faktisk. Nå, skal du ikke prøve at se det? Jo, det må du godt. Sandy. Det har 2 sekunder. Det er Pernilles. Ja, Pernilles. Yeah. Og jeg er faktisk ikke noget. Jeg tog det bare ned for opstadstorm. Ja. Det der, jeg synes bare, det var så flot. Så scanner jeg lige. Ja. Ikke? Okay, så skal I køre helt almindeligt. Som vi har prøvet før at sætte billeder i. Hvor skal det være? Efter kunne jeg godt tænke mig at prøve at sætte lyd på. En lyd. Hvor? Det kan være efter. En indsæt. Mm-hmm. Hvorfor er der sådan en rød streg nede under det der? Er det stedet forkert? Det betyder, at man har gjort det forkert. Jamen, det er ikke fordi, I stavede det forkert. Det er simpelthen fordi, I ikke har lavet afstand mellem kommaet og så k'et i kærlighed. Ja, det samme er det med O, nemlig. Prøv at bladre hen og så prøv at lave afstand og se, hvad der sker. Ja, det hjælper. Ja, det er nærmest en indbydelse til klasserne på skolen. Altså, så bliver det vist så bliver det sendt i en reklame. Så bliver det sendt ud til de andre computere. Og så kan de så gå hen på det nærmest. Ja. Og så kan de så se det, og så kommer de så og ser det. Altså skuespil, når vi skal lave det. Ja, der kommer musik på, og skriften bliver så pæn. Og der, så kommer der sådan nogle flotte tegninger på det. Ja, og det bliver også helt lige. Altså når man skriver, så bliver det helt lige nederst. Ja, for hvis vi skriver det her, så bliver det sådan... Ja, det bliver grim. Okay, prøv at sætte cursoren der. Så... Bare tryk. Klik. Sådan. Så indsætter du fuldstændig som før. Så nu er det bare en... Der. Nu hedder den sommer. Indsæt. Ja. Den hedder sommer, og så står der med. Ja, ligesom før. Tak for. Og så objekt, og fotografi, gennemsnit, og mappe. Og i skrivebord. Det ved jeg godt, Morten. Ja, jeg siger det bare lidt. Men det er bare altid derhen. Prøv at se, om man kan flytte sig. Jeg ved ikke, om man kan. Men, prøv at trække den. Bare tryk den ind. Så. Ja. Så. Lidt længere. Det bliver så. Ja, stop. Okay.
Så skal jeg prøve at trykke på den. Det gør det jo. Det virker. Ja, det er så kan man stoppe og sætte pause der. Ja, det er så smart, ikke? Ja, det er faktisk helt vildt smart. Ja, det virker altid. Okay, prøv at stoppe den igen. Ja. Indbydelse. Kære forældre og gode venner. Kom og oplev Grease. Stop. Det der er jeg ikke helt så sikker på. Se, hvad er det, der skal stå der, Anders? Kan du huske det? Forestilling. Ja. Står forestillingen. Ja. Forestillingen. Må jeg lige prøve noget med det? Der mangler et R. Ja, det må du gerne. Der mangler et R, godt. Der mangler et R. Hvad fanden? Er du sammen på samme sted? Jo. Det er et stort projekt, og der foregår hele tiden noget parallelt med noget andet. Mens nogle af eleverne har sendt elektronisk post til en bekendt i autobranchen for at låne forskellige bilting til scenografien, må Jette og Ole, som to Broadway-producere, beslutte sig for, hvem der skal spille de to hovedroller, Danny og Sandy. Altså, jeg kunne forestille mig umiddelbart, når jeg tænker på tidligere, at sådan en som Marie, hun tør i hvert fald. Hun både kan og tør de her sange. Hvis vi tager drengene, så tror jeg, at det er, så tror jeg kun, det kan være Benjamin. Ja. Jeg er jo ked af det, Sandy. Jeg ville så gerne være sammen med dig. Igen. Jeg tænker tit på de dejlige dage. Det var skønt. Jeg savner. Jeg savner dig virkelig. Jeg gider faktisk ikke høre på dine fjollede forklaringer. Du hælder bare havvand i vandet. Jeg tror du nok, hun kunne lide mig. Lækkert hår. Så sej. Tak for det. Nu er det slut. Du er sikker sommerne. Og sig lidt mere. Jeg tror, du skal have mere i Sabun. Eller? Ja. Du blive ved med at blande op. Indtil du bliver godt nok. Han er faktisk en god, og han står her. Skal vi se, om vi har fået svar på det brev, vi sendte for nogle uger siden? Ja. Det kan vi godt. Der står den. Hej 3. A. Tak for jeres mail. Vi har faktisk en bil, som kan bruges i jeres Grease-skuespil. Bilen er en slags samlesæt i fire dele med rigtig hjul, ret og så videre og sådan noget. Så den må I meget gerne låne. Skærme, lygter, udstødningsrør og spejle kan også hjælpe med. Det kniber dog lidt med kalesje og kølerfigur. Ring til mig, når I vil hente bildelene. Solen gik væk. Vi holdt varme ind i en hæk. Jeg skulle rejse. Alt gik i tur. Hvad må hun lave nu? Efter år. Vi tager.
lækre stil. Altså er nogle piger, der sminker sig og sådan noget. Ja. Og sådan, er smukke over for drengene. Seje fyre er der. Rami og mig. Det er de seje fyre. Ja, så var Elin, hun er lækker stil. Hende alle drenge, var vildt. Okay. Vi skal prøve at se, hvad de har lavet. Vi skal prøve at se, om det her det duer til noget, ikke også? Om de har lavet det godt nok. To gange. Hvis du vil have læst teksten op, skal du trykke på de her små højtalere. Skal man også trykke på de store? Ja, det kan du også. Jeg synes, at den ligger lille af. Da Sandy skulle flytte til et andet land, bliver de to enige om at stoppe deres kæresteri. Vil du tage den lille først, han har længst over? Da Sally skal føde til et andet land, bliver de to enige om at stoppe deres kæreste og rent. Hvad synes I? Simon? Jeg synes, den var god. Okay. Jeg synes, den var meget god. Tror I, folk lige gider komme ind og se stykker, når de har set det her? Ja. Det tror jeg faktisk også. Men vi skal lige rette de der fejl. Det gør vi så. Så kan I prøve at komme og tjekke det måske i morgen igen. Og vi retter lige de fejl, ikke også? Der laver. Ja, jamen, det er fordi, at den skal kødse. Rami, kan du godt lige hjælpe lidt? Ja, det er jo din rolle. Kan du lige? Kom, lad os få nogle flere hestkræfter i den her skræk. Lige nu er det jo ikke andet end nymalet skole. Godt, du kan din rolle. Okay. Det er klart, at jeg læser en bil. Jette? Hvad for tid skal vi komme fra? Skal vi komme over fra pigerne, ikke? Nej. Jeg tror, vi kommer ind i hjørnet, så I kommer nok i virkeligheden for det hjørne. Men det kommer lidt an på, hvordan stilladset kommer til at stå. Det kan vi først... Noget af vejen herhen, men det kan vi først prøve i morgen. Men lige nu kommer I bare ind her. Og det vil sige, at det er Rami, der starter med at sige noget, ikke også? Hvor må Danny blive af? Og så kommer vi ind. Yeah! Prøv du lige se, om du kan læse det her. Ja, og vi kan sende den her ud til de andre også, ikke? Okay. Du skal bare selv bruge musen her nede på den her pil, ikke? Okay, du kører bare. Okay, 3. A laver et grisstykke. Stykket foregår om... Nej. Handler om... Du ved. Sager eller sådan noget. Sådan en som dig. Sej. Sej, fyre. Og kærlighed. Eller sådan noget. Og lækker sild. Prøv at tjekke det. Stykket handler om seje fyre, kærlighed og lækker sild. Når du kommer, får du en fed oplevelse med musik, sang og skuespil. Det binder han læst op her, det var det også. Det virkede også godt. Han fik da meget ud af at høre det bagefter. Ja. Så jeg synes, at vi efterhånden vi godt kan sige, at den er ved at være klar. Hvis I synes, ja. Så synes jeg, at vi skal sende ud på nettet. Vi har ikke hele tiden lavet degrees, vi har også... Vi har også lavet så dansk og gået på biblioteket. Ja, og så har vi også skrevet sådan nogle e-mails til Søren, og så har vi læst det igen og sådan noget. På en måde så går vi også i skole, det kan man godt sige, for vi skriver og læser. Altså vi skriver sådan, hvad vi skal bruge, og altså hvad vi sådan laver og sådan... For sent før, så render de ud og tager ballonen. Klassen har nu været i gang i flere uger, og her dagen før forestillingerne har de allieret sig med en dramaekspert, der lige skal give showet det sidste pift op til generalprøven. Godt, så går vi i gang. Er I klar? Ja. Jeg skal simpelthen passe på, at I ikke falder på den stige. Ja. Okay? Ja. Hvis I bare tager jeres pladser, så kan I godt lyset, så. Ja, okay. Og skal I lige passe en gang, så skal I skal lige rykke lidt længere ind i scenografien, for ellers så lukker I den. Lige lidt længere over til stillaset der. Det er fordi, jeg kan ikke helt finde noget. Ej, det er okay. Hvis I bare lige stiller bag den grønne linje, drenge. Bare bag ved den der grønne, hvad hedder det, linje der på gulvet, så går det ikke helt galt. Okay, så kommer du bare en gang. Værsgo. Jeg er ked af det, Sandy. Jeg vil gerne være sammen med dig.
ned, og jeg vil gerne være sammen med dig. Og så skal du virkelig smøre hende lidt, ikke? Så stiller du armen på her, og siger det der med, Og jeg tænker tit, på de der dejlige dage ude på stranden. Nu giver du den hele armen, alle de charme, du overhovedet har. Jeg tænker tit på de dejlige dage ude på stranden. Det var så skønt. Jeg gider faktisk ikke høre på dine fjollede forklaringer. Du hælder bare havvand ud i ørerne. Og der flytter du rundt, altså. Og virkelig, du ser der. Kig på ham, og så flytter kroppen rundt en gang. Du står her med, jeg tænker virkelig på dig ude på den her strand. Og så virkelig sådan, og så vender du dig rundt. Du kan bare flytte hele. Hvad er det så, jeg skal sige noget? Kan du så ikke smide dig ned på knæ, så sige, lad mig bevise det. Jo, det kan jeg sagtens. Lad mig bevise det. Jeg skider på det. Jeg skider på de andre. Vil du ikke med mig på til danske konkurrencen? Åh, dansk konkurrencen, Danny. Jo, forfærdelig gerne. Så vi går klar nu, stille og roligt, til første scene, og så kører vi generalprøven. Og Flemming er kommet til at give en hånd med teknikken. Nogle gange kan drengen også være irriterende. Til 0. til 5. klasse. Vi laver et grease-stykke i gymnastiksalen fredag den 6. november. Stykket handler om biler, drenge, piger og kærlighed. Der er masser af musik, sang og dans. Kom og få en dejlig oplevelse. Du kan få mere at vide, hvis du klikker dig ind på fællesdrevet på en af skolens computer. Se under grease. Her er grease, der står i det forside. Og så Danny, den går, det er derfor, at den ben er længere end den. Og så her er indbydelsen, der står, kære forældre og gode venner, kom og oplev grease med 3. af fredag den 6. november 1998 kl. 18.00. Forestillingen opføres i skolens gymnastiksal. Wow, jeg er sej! Det er det, jeg har. Du ligner sådan en høne eller en hane. Du skulle have lidt ud af, ikke? Men, er du egentlig lidt nervøs? Hvor kommer der et ordentligt blus nu? Wow, det er pas på, Eline! Ikke stram for noget. Det lyser læberen lidt. Sådan der. Nej, det er... Jeg har 10 sommerfugle i maven. Jeg er 1000. Vi har 6 mere. Marie! Så lad os så have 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 6 mere.
Ja, alt klappede til forestillingen om formiddagen, sådan i store træk i hvert fald. Og 3.A's skolekammerater var imponeret. Hvor mange forældretårer, der blev grædt af bare rørelse under aftenens forestilling, skal vi lade være usagt. Men hvad synes børnene egentlig selv om sådan et projekt? Det er rigtig sjovt. Det er det sjoveste, jeg har været med til.